Hej alle sammen. Nu er 2020 gået og øhm, tiden er til at kigge lidt tilbage og øhm, også kigge lidt lidt frem. Øhm, og for mange af jer så for mange af jer har 2020 været et helt ekstraordinært underligt år. Øhm, og først og fremmest vil jeg sige at jeg jeg kender mange, og der er mange af jer, der, er, der, er mange, der har mistet øh, folk. Vi har heldigvis ikke så mange dødsfald i Danmark, men rigtig mange derude. Øh, men svære situationer arbejdsmæssigt, øh, personligt og brancher, der er hårdt ramt osv. Og, så videre, og det, øh, det tænker jeg rigtig meget over, når jeg tænker på 2020. Og os alle sammen og, og alle jer, der, der sidder derhjemme. Øh, Fodbolden har også været hårdt ramt, men vi har trods alt fået lov til at, at, at gøre vores job. Øh, og vi har faktisk også på landsholdet talt tit om, at, at ja, det er hårde tider for dem, og alle de her protokoller er nogle strenge øh, protokoller, men vi har fået lov til at gøre vores job, og vi har tænkt rigtig meget på på, på, øh, på jer derude og alle de, øh, alle de folk, som, øh, som lider og kæmper med tingene. Øh, så stor tanke til, til alle jer, øh, der, der har kæmpet med tingene i, i 2020. Øh, jeg skal kigge lidt tilbage rent fodboldmæssigt og landsholdet og fra jeg overtog i sommer, som jo også var på et, et, et anderledes grundlag end hvad jeg havde troet. Så der, har været, der skulle have været et, et EM. Der har været en, en fireårig periode, som kunne have været, skulle have været afgrænset, og vi skulle videre derfra med et to et halvt år til det næste til det næste, det næste slutrunde. Det forandrede sig i løbet af foråret, og Efteråret har jo været enormt hektisk. Vi var i Nations League A, som er det bedste, Vi var, man kan forestille sig at være op imod. Vi har verdens nummer 1 og nummer 3, eller 4, tror jeg, England, så Belgien, England og Island. Tre hårde kampe. Og en hård pulje. Og et program, som var på mange måder mærkeligt. Vi starter i september, hvor nogle spillere. Er lige i deres preseason, de er lige startet igen, og nogen har været igennem øh, et langt, langt, langt år, og spillet igennem hele august måned, øh, fordi de har været med i europæisk fodbold osv., så, videre. så øh, både terminerne og spillernes tilstand osv. var, øh, var øh, helt nyt, og aldrig sket før, og vi skulle til at spille tre kampe i perioderne osv., så, videre, så det, det var også sådan helt nyt, jeg kunne ikke, ikke spørge nogen om noget, og ingen spiller havde prøvet det før, og, øh, så det var selvfølgelig en, en ny ting. Men det endte med at blive et rigtig godt efterår. Jeg synes, vi opnåede rigtig mange ting. Jeg vil sige, noget af det, som det i hvert fald har gjort ved os, når vi har snakket om det, spillerne og staben og jeg og alle dem, der kender i fodboldens verden, er, at vi savner fansene helt fantastisk meget. Hvis det har gjort noget som helst godt, den her coronavirus i forhold til fodbold, så er det, vi har fundet ud af, hvorfor vi er her endnu mere, end vi godt vidste i forvejen. Men det er virkelig blevet understreget af det her, at vi savner fansene. Øh, vi savner atmosfæren på stadion. Vi savner nogen at dele vores følelser med, om man griner eller græder eller jubler eller er helt nede i koldkælderen. Det er derfor, vi er her, og det er det, vi mangler og det hele essensen af fodbold, og specielt landsholdsfodbold, det er at dele det med, med fansene, dele det med befolkningen. Så det har været det, er sådan det helt overskyggende for mig, når jeg tænker på fodbold. Så vi savner virkelig alle jer derhjemme på, på lægterne. Vi savner at også at se det på, på stadion, så mærke den der stemning, der er på, på stadion. Det endte med, som jeg sagde, at blive nogle, nogle rigtig gode kampe. Jeg elsker det faktum, at vi er oppe imod de bedste fordi vi, vi måler os op imod de bedste, og vi fik nogle svar på, på en masse ting omkring vores hold. Spillerne er fantastiske at arbejde med. Det er, jeg synes, de er alt det bedste ved Danmark. De er ambitiøse. De vil vinde, øh, og samtidig ved de godt, hvor de kommer fra. De kender rødderne. De henvender sig til, øh, til, til rødderne, i, øh, hvor, de, hvor de er fra, til deres familie, til de øh, klubber, de kommer fra, for de foreninger, de kommer fra. Øh, så jeg synes simpelthen, at vi har en gruppe spillere, som vi kan være stolte af. Øh, Rent øh, sportsligt så endte det op med, at vi fik fem sejre i træk faktisk. Øh, to, øh, to nederlag og en enkelt uregjort. Øh, og som et af målene med, med den her, det her efterår, det var, at vi knævede os op i top 10 i øh, Europa. Øh, vi var udenfor, da vi startede. Øh, vi kom indenfor og blev nummer 8 i Europa. Holdte blandt andet Tyskland og, og Holland efter os. Øh, og det er, selvom vi mødte de her rigtig gode modstandere og det gjorde så at vi fik en topsidning til, til en vm kval øh, og en meget vigtig en af slagsen, så, øh, så den del af projektet synes jeg gik godt, vi fik lavet nogle gode resultater, vi vil gerne have gjort mere selvfølgelig ved Belgien, vi har dem igen til sommer, øh, men vi fik virkelig set også at det er virkelig kvalitet og vi øh, vi øh, vi har også en fornemmelse af at vi selvfølgelig over en kamp har en mulighed for at slå dem, men vi har også en fornemmelse af at at op til de aller, allerbedste i verden. Der, er, der, der skal vi arbejde hårdt for at komme hen, og det er det, vi måler os med. Og derfor så synes jeg, at de her kampe var en gave. og vi, vi gør alt, hvad vi kan, for at vi, når vi møder dem til sommer, kan, kan slå dem. Og jeg tror, at en helt afgørende ting det er, at vi har fansene med på stadion, når vi møder dem. Det er en afgørende 12. mand, når vi skal slå Belgien. Så har vi simpelthen behov for, at de bliver blæst omkuld af, af den stemning, som vi kan lave til sådan en kamp. Så det vil jeg glæde mig helt vildt til at have en ekstra spiller i, i, i ryggen, øh, fordi vi så med Belgien, at det er et, et, et fantastisk stærkt hold. Jeg synes, et højdepunkt øh, var en, sådan rent fagligt var en kamp i Island, hvor vi vinder 3-0. Øh, det er meget, meget, meget lang tid siden, at Island har tabt på hjemmebane øh, med de cifre. Øh, jeg synes, det var godt eksekveret. Vi øh, spillede godt. Jeg synes, det var en klar sejr. Og så selvfølgelig en sejr på Wembley. Øh, 37 år efter at vi vandt sidst på Wembley. Allan Simonsen, der scorede. Jeg kan tydeligt huske det, som knægt. Jeg sad og så den der kamp, han scorede i faktisk i det samme mål, og næsten i det samme minuttal, som Christian scorede på sit straffespark, og vinde 1-0 på Wembley. Uanset hvad, uanset Maguire's røde kort osv., så er det en stor præstation at slå England på Wembley. Og det var, det var en speciel aften, og noget, som jeg vil have ønsket, at have stået en, en 10-15.000 mennesker nede i hjørnet, og vi skulle ned og fejre det sammen med, fordi det er jeg sikker på, at det havde gjort. Så, så det, var en, det var en rigtig, rigtig god aften. Vi kom så videre ind i det næste vindue, hvor vi ramte corona for alvor. Hvor jeg blandt andet røg i karantæne, og andre spillere røg i karantæne, og vi skulle spille mod Sverige. Og det endte jo med faktisk at blive en rigtig god aften, forstået på den måde, at vi spiller godt. Vi har Ja, i den, i den periode har vi 41 spillere inde. Øh, øh, I en normal lejr har vi 23 spillere ind så 41 spillere var inde. Øh, vi eksekverer kampen godt, spiller godt mod Sverige og vinder den. Øh, og det synes jeg viser lidt om, hvad Danmark også er, og også hvad det her landshold er, og fodbold Danmark er. Det er netop, at vi hænger godt sammen. Det kan lade sig gøre for os, at hive spillere ind på dagen, og falder ind i vores måde at spille på. Øh, stor kado til små foreninger, der har arbejdet med fodbold, talentudviklingsklubber, Superliga klubber, som arbejder med spillerne øh, og spillerne selv. At de kommer ind og spiller på den her måde. Øh, at de etablerede spillere, som var med i den kamp, Christian Eriksen var med i kampen og Thomas Delaney og så videre, tager imod spillerne og giver dem plads til at fyre dem af. Jeg blev sådan ret stolt af den aften, fordi at der, der var så mange forskellige øh, spillere i spillet, men også at min stab, øh, som Lige pludselig træder til øh, øh, trænere, der bliver træner og øh, der bliver sat ind på på bænken og skal træffe beslutninger og hele staben træder til at gøre ekstra i forhold til at hjælpe hinanden. Jeg synes, sådan hele aften omkring meget af det, som vi er i Danmark, det er at vi hænger sammen og vi, at vi øh, vi gør en ekstra indsats, når der er noget der truer os, så står vi sammen øh, og kæmper hårdt og viser hvem vi er. Og det synes jeg den aften gjorde, og det øh, det var på den måde var det en rigtig god aften. Um, alt i alt var det et efterår, hvor vi havde 48 spillere kaldt til landsholdet i de her otte kampe. Vi har givet debut til 15 spillere i de første seks kampe, vi spiller. Um, og um, det viser meget godt, hvor mange spillere, der er i spil omkring landsholdet, hvor mange, der drømmer om at komme på landsholdet. Og noget af det, der slår mig hver gang, det er, hvor meget det betyder for spillerne at spille en landskamp. Der er nogle af spillerne, der har spillet Champions League og prøvet store ting, men alle sammen beskriver virkelig den der stolthed. Det er at trække trøjen over hovedet og øh, gå ind og høre nationalsangen og fyre den af. Øh, det er stadigvæk det største for spillerne, og jeg skulle hilse at sige, at det kan jeg mærke til daglig. Jeg kan mærke, hvor meget de brænder for, øh, for at repræsentere Danmark. Øh, så alt i alt et efterår, hvor der var, øh, der var mange bump, der var mange mærkelige ting at forholde sig til. Øh, men jeg synes, vi spillede nogle gode kampe og fik nogle gode resultater, som gjorde, at vi, vi har store håb øh, for fremtiden og øh, tror rigtig meget på, at vi kan, vi kan gøre noget spændende i, i, i fremtiden. Øh, så hvis jeg skal prøve at komme til det, øh, kigger lidt frem mod et meget, meget spændende fodboldår. Og 2021, øh, hvor vi jo har et EM, der er blevet udskudt til, øh, så indeholder det måske. Ja, det kan være det største landskampsår, øh, der har været i mål på antal store kampe, mål på slutrunde, oplevelser. Øh, og mit største håb, jeg blev også spurgt om det her den, den anden dag, hvad er dit største håb? Jamen, det er simpelthen, at vi kan få jer ind, at vi kan få fansene ind på stadion, øh, så, vi kan, så vi kan fejre tingene sammen, så vi kan presse vores modstandere op i en krog og sørge for at slå den, at vi kan samle folket rundt omkring på gader og stræder og pladser og øh, dele de her oplevelser som øh, som holdet giver det er det min allerstørste håb og jeg håber virkelig at vaccinen den bliver flået ind og vi alle sammen kan få den så vi kan så vi kan føre den af sammen øhm, og jeg kan kun drømme om hvordan det må være for os alle sammen hvis vi forestiller os at vi til sommer i en slutrunde EM slutrunde på hjembanen øh, igen kan samles øhm, Først og fremmest som de første tre puljekampe øh, i København øh, og i hele landet, øh, som jeg siger på pladser, øh, store skærme, hjemme hjemmende, øh, alle mulige steder kan samles og øh, og give den fuld skrue. Øh, det er jeg får helt kuldegysning, når jeg tænker på hvad det kan gøre, hvad det kan gøre ved os, og øh, og hvor meget vi længes efter at kunne gøre nogle ting sammen øh, den her karakter. Det vil virkelig kunne blive den største fest vi har vi har oplevet på dansk grund og jeg håber virkelig at vi kan, at det kan ske og vi vil gøre alt hvad vi kan for at levere på banen og mase vores modstandere op med vilje og kraft og øh, godt spil det, er, det vil være den største drøm at kunne levere det øh, sammen med, med alle jer rundt omkring i hele landet øh, så udover det her det her EM så har vi også 10 VM kvalkampe altså 10 styks på et år og så en slutrunde. Det, det får sig ikke meget større, og der kommer en masse kampe, og vi glæder os rigtig, rigtig meget til det. Det er et enormt sammenpresset program. Jeg har lige kigget, at jeg har stort set ikke nogen træninger med holdet, men vi har til gengæld mange kampe, og det glæder vi os sindssygt meget til. Så vi kigger altså ind i et fodboldår, som er pakket med gode oplevelser, forhåbentlig en masse gode resultater, men i hvert fald et fantastisk landskampsår, hvor det virkelig kan blive en helt stor fest, og det er det, jeg sidder og drømmer om og håber på, at det kan blive. Så med det store håb og med det store ønske, og øh, så, øh, så hårdene rejser sig på, på armene, øh, glæder jeg mig helt vildt til 2021. Øh, først og fremmest til marts, til de første vm kvalkampe og så et fantastisk forhåbentlig slutrunde, hvor vi er kommet så langt med vaccinerne rundt omkring, at vi kan føre den helt af til sommer. Det vil være, det vil være en drøm. Og jeg glæder mig meget til at bidrage til det, og jeg glæder mig til at, til at fejre det sammen med, med alle jer. Så med det ønske, så vil jeg sige, pas godt på jer selv derude. Håber, I alle sammen kommer godt igennem nytåret, og at I alle sammen får et fantastisk 2021. Og at vi forhåbentlig sammen kan fejre en masse gode point og nogle gode sejre. Og vi vil gøre alt, hvad vi kan for for at begejstre og inspirere og øh, først og fremmest vinde kampe. Og med jeres hjælp, så tror jeg, at modstanderne skal være rigtig gode for at slå os. Så rigtig godt nytår.